Jamen, jeg er uddannet arkitekt og er designforsker og bliver ansat på designskolen i Kolding august sidste år. Og begynder at undervise på diplomuddannelsen, som er helt ny startet uddannelse. Dagen op til, at ulykken sker, der er jeg lige blevet spurgt, om jeg vil være studieretningsansvarlig på designskolens nye diplomuddannelse i designledelse. Og det er jeg helt vildt optaget af og grebet af, og er i sådan et virkelig, virkelig godt arbejdsflow på den her nye arbejdsplads. Og så sker der jo det, at jeg en dag på vej hjem fra arbejde kører med en kollega, og vi holder et kryds over for rødt, og er lige klar til at køre på motorvejen, og jeg skal hjem og hente børn i Aarhus. Jamen, der sker jo det her bump, og vi bliver påkørt af en lastbil, og så holder vi ind til siden og finder ud af, at der er sket lidt skader hister her, men vi vurderer, at vi kan godt køre tilbage til Aarhus, og jeg er jo optaget, at jeg skal hjem og hente mine børn i institution. Jeg ringer jo hjem og fortæller min mand, hvad der er sket, og er sådan ret cool og ovenpå egentlig, og tager også på arbejde dagen efter, og dagen efter igen. Jeg husker ikke, at jeg sådan synes, at det var usædvanligt. På nær der sidst på anden dagen, der blev jeg simpelthen ramt af migræne, der er virkelig, virkelig ond. Og på vej hjem i toget, der kan jeg slet ikke være i mig selv. Og en kollega ved siden af mig siger, hvad der skete, og jeg forklarer ligesom den her ulykke, og hun er sådan, what? Afsted til lægen med dig. Og det var faktisk rigtig, rigtig godt, fordi det er vigtigt, når der sker sådan noget her, finder man ud af, at man får meldt og bliver anset af en, bliver set af en læge. Og får meldt skaden inden for 72 timer. Jamen, jeg får jo stillet den her diagnose med hjernerystelse og piskespil. Forstuet nakke hedder det i dag. Og det betyder, at jeg skal hvile. Og det betyder, at jeg skal lytte efter min krop og de her migrænelignende symptomer. Og svimmelhed og tinnitus, snoren i armene, som jeg går rundt med. Jeg har fået sådan en viden om, at hjernen er også sådan er meget vanedannende, og man søger hele tiden ind i sådan en comfort zone. Så det har også været vigtigt for mig, og hele tiden at skubbe de der grænser for, hvad jeg kan. Og ikke se mig selv som syg, men at se mig selv som værende i et forløb om at blive rask. Jeg har dyrket yoga i rigtig, rigtig mange år, og derfra ved jeg, at hjernen er faktisk den største hindring for at komme ind i en ny yogastilling. Og det har jeg brugt i det her forløb til at tænke, at det, jeg tænker, er ikke nødvendigvis sandhed. Så hvis hjernen siger, at jeg ikke kan det her, jamen så lad mig lige prøve af, om jeg måske kan med kroppen alligevel. Men det har også givet nogle knups undervejs. Altså, jeg er cyklet direkte ind i en hæk, fordi jeg ikke kunne holde balancen efter ulykken. Og jeg er gået over til lydbøger, men altså fra at læse stærkt akademiske artikeltekster, så måtte jeg jo erkende, at det eneste, jeg kunne følge med i, det var en teenage-roman. Og det har fandme været hårdt, altså. Så mit selvbillede og den der forståelse af, hvem jeg er og hvad jeg kan, det kunne jeg bare pakke ned. Ja. Jamen, jeg bliver sygemeldt på fuld tid i november, og min læge vurderer så, at jeg skal ligesom holde helt fri i de første halvanden måned, altså til efter jul. Og det er meget godt, fordi jeg er altså kommet uden for døren af en kæmpe præstation i sig selv. Så det var... Det tror jeg var et rigtigt forløb, hvor jeg også altså nogle dage ligger i sengen hele dagen i fosterstilling og har mega ondt af mig selv og tror, at livet det slutter. Og samtidig så er jeg jo også
i den der frustration over, hvad jeg har tabt, er der også en kæmpe, kæmpe glæde og ydmyghed over, hvad jeg stadig har. Altså med, som mor til tre, så bliver man jo bare virkelig opmærksom på, at man er faktisk ikke udødelig. Men så starter jeg langsomt på arbejde efter nytår. Og jeg får langsomt mere og mere arbejde og går op de her timer. Og omkring påske, der er jeg jo så på 21 timer og tænker, at det kører sgu meget godt. Jeg skal nok komme, og jeg er fortrøstningsfuld, og det er mine kolleger også omkring mig. En dag, da jeg er på arbejde, så bliver jeg sådan ret spontant indkaldt til et Skype-møde med min leder, og jeg tænker, fedt, så der er nok det der jungtur, jeg har gået og håbet på. Men det var en helt anden besked, jeg fik der. Jeg får at vide, at hvis jeg ikke er raskmeldt inden for 6 uger, altså på fuld tid, så bliver jeg ikke forlænget i min stilling. Og det er jo sådan, at jeg er i en etårig projektansættelse, og sådan er der mange, der er ansat i dag i det her kreative uddannelsessystem. Det var en mega hård melding, fordi lige pludselig så stod jeg i sådan et dilemma omkring, skal jeg bare presse mig selv og så håbe på, at det går? Eller skal jeg sige op? Den her, skal man tage chancen og så håbe, at det bliver uden varer i men, eller hvad er det egentlig for en pris, man vil betale for et job? Jamen, jeg er mester til at glø på, så jeg prøver selvfølgelig at forfølge et krav, som min arbejdsgiver kommer med. Og få sneglet mig op på 30 timer om ugen, plus de her 12-16 timers transport, jeg jo også har. For derefter at bukke fuldstændig under. Altså, så er migrænen tilbage, og svimmelheden er tilbage, og jeg begynder også at have den her tinnitus-fornemmelse af, at jeg går rundt i en boble og ikke rigtig kan høre, hvad der bliver sagt omkring mig, lydfølsom. Så det er jo helt galt, og jeg får kontaktet fagforening og advokat og læge og sagt, prøv at høre, det her, det kan jeg simpelthen ikke stå model til. Jamen, jeg bliver fuldt sygemeldt igen i starten af maj, og der er jeg virkelig helt nede at kravle, fordi jeg troede, at alt gik så godt. Og lige pludselig, så er der bare en usikkerhed og en manglende tro fra andre på, at det her det nok skal lykkes. Og så begynder jeg også at tvivle selv. Så hele den, den der tro på, at hjernerystelse det er noget, man kan komme igennem, den har været virkelig, virkelig vigtig for mig. Og det er måske også den største frygt i virkeligheden i sådan et forløb her, at man ender med en sygemelding, eller at det skal påvirke resten af ens arbejdsliv. Så jeg bliver fuldtidssygemeldt og tror, at det hele er helvede til, men i virkeligheden så er det måske der, jeg sådan kan ånde lettet op og sige, godt, så er der ikke noget pres på, at jeg skal følge en progression, følge et skema for raskmelding. Nu kan jeg faktisk koncentrere mig om det, der gør mig allerbedst, som er at dyrke yoga og gå lange ture i skoven og hvile ud, så snart at der er de mindste symptomer. Så efter en god måneds tid, hvor jeg har været tilbage med migræner og så videre, så er jeg ligesom symptomfri igen. Og begynder også at tage kontakt til mit netværk, og på en kaffeaftale bliver jeg så tilbudt et nyt arbejde med min gamle PhD-vejleder, som ligesom er fuldstændig indforstået med de præmisser, jeg arbejder under, og jeg bliver ansat som postdoc på 20 timer om ugen. Og det er jo helt fantastisk at opleve nogen, der står med åbne arme og siger, vi vil bare gerne have dig, og er helt indforstået med, at livet det slår nogle koldbøtter, og det skal der også være plads til. Rent formelt, der er der jo både nogle ting i forhold til ens arbejdsplads, ens egne rettigheder. Der er også noget forsikring, og det er enormt komplekst, og jeg har været rigtig glad for også simpelthen at gøre brug af folk i mit netværk. En advokat, og en fagforening, og en læge, og en fysioterapeut, og
Så simpelthen at give dele af mit liv fra mig og bede om hjælp til at få det her løst, fordi det kan man slet ikke selv magte og overskue. Men der er nogle ting, der skal gøres. Og det kan godt være en stor mundfuld, men det skal man bare give fra sig.